sommerdagen. Jeg har ikke vidst det. Som. Ja! Sound muted. Det er et offentligt sted at holde ude på græsset. Det her, det er statsejet, det her sted her. Ej, det er det faktisk ikke. Jo. Det er faktisk borgmesteren, der ejer det her sted her. Jeg smadrer den. Jamen, hvis de smadrer den, jeg smadrer, ja. Zombie, hvad laver du? Ja, er du en base med ham, eller er du i klan med ham? Ja, vi er i klan med ham, vi taler Sky. Og derfor må du skyde. Nej, det gør jeg så ikke. Du gjorde. Vil du blive ved med det her? Eller? Hvad? Vil du dø? Er det? Det er for at skyde ind i min læge. Ja, han skød på min bil. Så... Til helt klokken 10. Nu ser jeg lige, hvem var det, der dræbte dernede. Det er Nippet, og I to må ikke gå tilbage, end det er. I må ikke gå tilbage, end det er. Jeg er heller ikke skudt. Nej, hvorfor er I ligeglad ved det? Jeg wonder jer. I må ikke gå til... Nippet, du må ikke kaste med bilen. Jeg sidder og tager, så det ikke kan få fat i den. Er du ligeglad? Det må du ikke. Fordi du skal ikke gå tilbage, når det er. Så er du lige så dårlig som alle de andre. Du wonder. Ja, admin abuse er ikke lige nu. Nej, okay, slet ikke. Altså, du sidder og provokerer, når vi siger, du skal gå ud. Så burde du skulle være voksen op til at gå ud. Det er ikke admin abuse, det kan alle andre at gøre. Men er I Jeg kan ikke gøre for det, når jeg skal tage fat i den bil. Så kan det ikke være, at det er med vilje, jeg gør det vel. Altså, det kan jo godt være med vilje, hvis jeg gør sådan her. Bum. Hvis jeg gør det, så er det med vilje. Ja, men at du... Når du sidder inde og lager, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke forstå, at du